Velkommen til den her video, hvor vi skal prøve at spille Joanna af Kim Larsen. Den har 4 akkorder, og den spilles her i D-mol. Jeg viser først akkorderne på ukulele, dernæst viser jeg akkorderne på guitar, og så spiller vi den langsomt igennem, og dernæst så er der med backing groove, og til sidst backing track, hvor I selv skal spille og synge, uden at jeg spiller med. Vi går i gang med det samme. Jeg viser akkorderne på ukulele, og første akkord, det er D-mol. Anden akkord er C. Tredje akkord er F. Og den fjerde og sidste akkord er G-mol. Jeg viser jer akkorderne på guitar, og den første akkord er D-mol. Anden akkord er C. Tredje akkord er F. Og den fjerde og sidste akkord er G-mol. Den måde, vi nemmest kan strumme den her melodi på, er ved at have nedslag hele tiden. Vi skal skifte akkorder rigtig mange gange. Så nedslag, nedslag, nedslag. Vi starter med D-mol. Nedslag, nedslag, og så C. En stor del af melodien. Tag mig med til dit drømmeland, der hvor man kan drømme. Og tag mig med ud i verdens larm, der hvor man kan larme. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal.
sig selv. Thank you.
abonnere, like og kommentere.